Ej, er I søde at gå, nogle af jer? Vi skal nok være søde. Okay, vi har 10 ml selvlavet havvand, som vi har lavet af vand og salt. Og vi har blandet noget kaliumkromat i. Og vi vil se, hvordan det skifter farve ved at tilføre sølvnitrat. Og det skal blive rød. Det bliver ikke rød. Og vi kan se, at det begynder at blive rød. Mm. Ja. Det var ved at tilføre sølvnitrat.